den nye Renault Espace, har fra første lancering en komplet tilbehørsserie. Til transport. Livet ombord. Personalisering af køretøjets ydre. Personalisering af køretøjets indre. Og udvendig beskyttelse. Den nye Espace er den første Renault-model, der er udstyret med et anhængertræk, som manuelt kan trækkes tilbage. Det foldes ind under kofangeren, når du aktiverer et håndtag inde i bagagerummet. På den måde er det stadig tilgængeligt, men ude af syne og beskyttet, når det ikke er i brug. Dette anhængertræksystem er knyttet til et specielt bundstykke i bagagerummet.